kender I det. I tror, det er et nyt år. Og nu skal hjemmet bare være tip-top. Det skal ryddes op, det skal organiseres, det skal gøres rent, og det skal bare være, så I får den der lækre følelse, når I kommer hjem. For så at finde ud af et halvt år eller et helt år efter, at I ligesom kan gøre nøjagtigt det samme igen, fordi det bliver bare ligesom ved med at hobe sig op, alt det skrammel, og ligegyldigt om man finder nogle nye steder og organiserer det i nogle nye kasser, så kommer man bare ikke rigtig i bund med det. Og nu tager vi et rum ad gangen, og så tager vi det næste rum, men inden man er færdig, så kan man jo starte forfra i det rum, man startede med. Jeg ved ikke, om I har det sådan, men sådan har jeg i hvert fald haft det. Fordi sådan har jeg det ikke mere, og jeg fortæller jer lidt om, hvorfor. Magisk oprydning. Og den er magisk. KonMari-konceptet, jeg ved ikke, om nogen af jer er bekendt med det. KonMari siger, at man skal kun eje det, som vækker glæde. Og med det er jeg også sagt, at man skal igennem alt i sin bolig. Måden, man rydder op på med det her koncept, det er, at man grupperer sine ting. Det vil sige, at først så tager man sit tøj, som oftest er det nemmeste. Dernæst så går man videre til for eksempel sine bøger, og så kan man tage elektriske ting i køkkenet for eksempel. Og man slutter af med sine fotos, som oftest er dem, som betyder mest for en. Og man tager simpelthen hver genstand op i sin hånd, og så mærker man efter, vækker det her glæde. Og hvis det ikke gør, jamen så siger man tak for tiden, eller hvad det nu har bragt med sig, og så giver man det videre, eller smider det ud, eller sælger det. For mit vedkommende kan jeg fortælle, at jeg prøvede at sælge det, som jeg nu kunne sælge, fordi at, så kom der jo også lidt penge ind til noget nyt. Og det var faktisk sådan, at jeg holdt nærmest loppemarked hjemme i mit hjem. Men ikke desto mindre, så var det jo med til at vække glæde hos nogle andre, og det er jo dejligt. Jeg vil lige vise jer et par billeder af alle de sorte sække og så videre, som jeg havde samlet sammen inde i min stue. Og så vil jeg lade være med at vise et billede af alle mine skønhedsprodukter, fordi det er faktisk sådan, at jeg er helt flov over det. Det fyldte næsten hele min seng. Og ja, det var jo ikke engang makeup og negleprodukter også. Det var udelukkende hårprodukter og cremer og så videre. Så, men nok om det. Det er forbudt at organisere tingene, inden man egentlig har ryddet dem op. Og det giver egentlig meget god mening, fordi at der kommer et helt andet hjem ud af det til sidst, og man får meget mere plads. Og KonMari, hun har også specielle teknikker til, hvordan at man folder sit tøj, sådan at det også ligger i sådan en orden, som er mest spisevenligt for øjet, og som er bedst for tøjet også, og hvor det er, man kan opbevare mest. Og man opbevarer så også tingene i grupper, det vil sige, at man har alt sit tøj for sig, og man har alle sine sko for sig, og man har alle sine bøger for sig, og sådan gør man egentlig med det hele. Og det giver faktisk et rigtig overskueligt hjem, fordi jeg havde det sådan, jamen, så havde jeg også lige lidt stearinlys der, og lidt i det andet rum osv. Men det er i bund og grund bare det, som skaber rod, og lige pludselig så så ved I, hvordan det ender. Men nu der er der bare total styr på det, og det er fandme fedt. Men det, som det så også gør ved en, i hvert fald ved mig, det er, at man lader være med ligesom at hamstre, hvis der er en masse, der er på tilbud. Nu skal jeg lige have 5 af dem, eller 10 af dem, eller et eller andet. Nej, man har ikke lager af noget som helst. Og man gør det, når man skal ud og købe også fremover, jamen så tager man tingene op i hånden, og så spørger man sig selv, vækker det her glæde? Og det sjove er faktisk, at mange af de ting, som jeg synes, jeg var glad ved førhen, jamen de siger mig lige pludselig ikke noget, og det er egentlig ret pudsigt, men det er virkelig fedt, fordi at det gør, at man ikke powershower så meget, og man ikke køber alt muligt ligegyldigt skrammel. Og det er faktisk rimelig nemt også at holde det nede. Når man sådan kigger, så kan man lynhurtigt vurdere, er der nu noget nu, som ikke vækker glæde? Og så hvis der ikke er det, jamen så ud med det. Jeg kan i hvert fald varmt anbefale at læse bogen, og den er meget nem at læse. Jeg læste den på et par dage, og altså sådan om aftenen. Og jeg er normalt ikke en, der læser bøger, fordi jeg finder det oftest lidt kedeligt. Jeg vil hellere se en film, men den her bog, den slugte bare lige råt, og den var lige til at gå til. Og det var sådan også, da jeg sad og læste den, jeg tænkte, gud, jamen sådan har jeg det også, og nej, det er ikke kun mig, der er mærkelig, eller videre. Så på det punkt, der var den også rigtig god. Så jeg vil ønske jer held og lykke med jeres oprydning, hvis I bliver lidt inspireret og har lyst til at gå i gang. I skal nok sætte lidt god tid af til det og forvente, at det er lidt en hård proces, men bare glæd jer til det, gjort. Vi ses. Hej hej.